Dreng, jeg håber, har det godt alle sammen. Jeg vil bare sige, at jeg har lavet en ny video. Jeg har det første gang, jeg har lavet YouTube. Jeg håber, at jeg kan godt lide den. Og det er lidt film. Jeg laver film. Lidt, lige se lige, undskyld, hvad hedder den er, lige ekstra godt se min film. Jeg laver den. Jeg håber, jeg kan godt lide den, for det er ikke min skyld, for det er min mobil, det er stykker. Så det kamera, lige, jeg kan ikke min kamera lave film, for min kamera det er stykker, så jeg kan ikke gøre det med den. Så jeg håber, jeg kan godt lide den, jeg har lavet det, og husk, like mig. Det er første gang, jeg har lavet det. Ja. Så rigtig god dag, og pas på godt alle sammen på. Pas på godt alle sammen. Selv. Jeg mener det. Så tak for det, og god påske, og held og lykke alle sammen. Tak for det.